Selv med den perfekte forberedelse havde det her været en vanvittig kamp. I går alle sammen ind og griber chancen. Jeg vil ikke nævne nogen, fordi det her det var bare en fantastisk præstation over hele linjen. Debutmål er selvfølgelig altid fantastisk, hvis man skulle nævne en ting. Men vi snakker om det aggressive spil, det aggressive pres. Det kørte vi bare igennem 90 minutter. Der var ikke en meter, der ikke blev løbet. Og vores returløb var fantastisk, og vi hang sammen som et hold. Simpelthen en fornøjelse, så klap jer selv på skulderen. Det var fandme ned med godt sagt. Lad os komme op og stå! Tillykke og tak. Tak til alle, der var med i dag. Der var nogen, der ikke kom ind i dag, men som har hjulpet os i en svær situation. Det er vi meget taknemmelige for os. Og naturligvis stort tillykke til alle debutanterne. Ligegyldigt var overskriften i mange aviserne. Jeg synes, at talerne her og den glæde og stolthed viser, at der er ikke noget, der er ligegyldigt, når det er landsholdsfodbold. Det er her, vi opfylder alle drømmene. Det, I har drømt om, det gik i opfyldelse i aften for jer. Så det er vi meget stolte og glade over, at I har hjulpet os. Jeg synes også, den måde, vi spiller på, viser meget godt, hvor stærkt dansk fodbold står. Munir sagde det store arbejde ude i klubberne. Den måde, I angriber kampen på, vil gerne have kuglen, vil gerne skabe kampen, vil gerne vinde. Det synes jeg er rigtig godt. Hvis du ser identiteten målt op mod det svenske, så synes jeg, at vi kan se, hvad dansk fodbold står for. Så stort tillykke til jer alle sammen. Det eneste er lidt ærgerligt, det er, at nu skal vi til at udbetale bonus, men det går nok. Men i hvert fald fedt. Det er kanon, mand. 4 sejre i streg endnu. Der er ikke blevet scoret mod os i 4 kampe, og vi fortsætter. Vi ved, at vi vinder, eller ikke taber, i hvert fald, når vi har spryger med på holdet. Så kanon, drenge. Tillykke med dig alle sammen.